Velkommen til. I dag vil vi give jer en præsentation og snakke omkring blandt andet atmosfærisk cirkulation. Vi vil også snakke om vandrende lavtryk, og specielt hvordan de påvirker Danmark, og det vil vi gøre ud fra 2 vejrkort, som vi har fundet på DMI. Vi vil gå videre og vise jer 2 hydrotermfigurer fra henholdsvis Sjælland og Jylland, og sammenligne dem. Og til sidst vil vi runde af med en afslutning, hvor vi taler om hydrologi i Danmark. Velkommen til. For at forklare den atmosfæriske cirkulation er det væsentligt at tage udgangspunkt i områderne omkring ITK-zonen og polarzonen. Ved ITK-zonen dannes der et termisk lavtryk, fordi indstrålingen er meget høj, og det skaber meget varme, som gør, at den varme luft stiger til værs og bliver spredt ud til siden, hvilket danner et dynamisk højtryk. Det samme sker på polen, bare omvendt. Vi har et termisk højtryk, som får den kolde luft til at stige ud til siderne, hvilket danner et termisk lavtryk. Et dynamisk lavtryk. Dynamisk lavtryk. Ja, og det, når de her 2 lufte støder sammen, så bliver polarfronten dannet. Klodens vinde er styret af en kraft, som man kalder Corioliskraften eller Corioliseffekten, som en følge af jordens rotation omkring dens egen akse, så gør det, at vindene på den sydlige halvkugle de bliver afbøjet mod uret, og på den nordlige halvkugle der bliver de afbøjet med uret. Og det kan man også se på den retning, vindene her på kortet vælger at blæse, så at her på den sydlige halvkugle godt, at de blæser forskellige retninger, men de bliver i hvert fald afbøjet alle sammen i den her retning her rundt, og så er det så modsat på den nordlige halvkugle. Og det gør så, at omkring ITK-zonen her og ekvator, hvor der ligesom er skillelinjen imellem den nordlige og den sydlige halvkugle, der gør Corioliseffekten sådan så, at vindene bliver afbøjet så meget, så de nærmest kommer til at være parallelle med ekvator. Og det gør så, at der ikke er den store kollisionsfase imellem de her, også fordi at temperaturen mellem de 2 vinde er cirka lige høje, så der opstår umiddelbart ikke så stor dramatik i vinden, som der gør, hvis man kigger på de andre steder, hvor lavtryk og højtryk de støder sammen. Og det gør de så eller man kan sige 2 andre steder i det her kredsløb. Og det er i den her zone her omkring, og så i den her, som dybest set er det samme. Her foregår der det, at vi har det her dynamiske højtryk liggende omkring de subtropiske områder. Og hernede har vi så et subpolart dynamisk lavtryk, som er følge af kulden fra polerne. Og de spænder sig op mod hinanden, og på grund af Corioliseffekten, den er ret stærk heroppe på, ellers rimelig højt op på den nordlige og på den sydlige halvkugle, så sker der voldsomme ting og sager. Når vindene fra henholdsvis den tropiske og den polare region de mødes, så sker det i det, man kalder for polarfronten. Og det der sker, det er både, at vindene ligesom vil bøjer kommer i forskellige retninger, fordi de bliver afbøjet de bliver afbøjet i den samme retning, men man kan se, at de kolliderer på den vis med, at de er blevet afbøjet lidt underligt som følge af Corioliseffekten. Og så samtidig så sker der også det, at der er en stor temperaturforskel i den luft, der kommer henholdsvis fra polarområderne og fra de tropiske områder. Så det der typisk vil ske, det er, at der i de her kolde områder, så bliver der slynget sådan nogle tunger af varm luft ind i de kolde områder, som så laver et lavtryk på grund af, at den varme luft fylder mere. Og de her lavtryk ligger sig så, det er det man så kalder vandrende lavtryk. Og de lavtryk ligger sig så med en varmefront foran sig, som ligesom fortrænger kold luft forude, og en koldfront bagved sig, som ligeledes fortrænger varm luft. Og det udvikler sig så gradvist til at
til at udvikle sig til et vandrende lavtryk og cykloner, kalder man det. Hvad med den der, hvor de kolliderer, hvad hedder det? Ja, det kommer jeg til. Okay. Vi skal lige skifte. Her ser vi eksempler på et vejrudsigt fra DMI, og det er så fra torsdag den 25. oktober. Her kan vi se, hvordan en typisk en begyndelse til en vandrende lavtryk ser ud. Den ser ud ved, at man har den her koldfront bagved, og så har man den her varmefront forud. Og det der sker, det er, at i varmefronten, der vil der typisk være rimelig skyfrit. Altså hvis man tænker på, hvordan det påvirker vejret, så vil det være skyfrit, og måske med støvregn, fordi at der alligevel den varme luft kan indeholde mere vand. Men så vil det være med støvregn og i det, man kalder måske landeregn, ikke så kraftig regn, men til gengæld over et stort område, hvor der når et koldfronten passerer, så vil koldfronten tvinge den varme luft, der er i luften, opad hurtigt, fordi koldfronten passerer, og det gør så, at der opstår bygeregn, som er kraftig regn over et lille område. Og der vil naturligt være en stor koncentration af nedbør i midten af lavtrykket, som man også kan se her. Der hvor der er de mørkeste områder, der hvor der er mest nedbør. Så er det, at koldfronten bevæger sig hurtigere end varmefronten, så på et eller andet tidspunkt så vil den hele tiden prøve at indhente varmefronten, og til sidst så vil den så okkludere, det vil sige ligesom støde sammen, og så bliver den ligesom tømt for vand, kan man sige. Så hvis vi går videre til det næste billede, så kan man se, som er også rigtig stort og dejligt, så kan man se, at det er så fra fredag den 26. oktober, dagen efter, så kan man se, at varmefront og koldfront er okkluderet her. Og man kan se, at der er et massivt nedbørstæppe i gang her, som følge af, at også den kolde luft har presset den varme luft op. Så det er ligesom livet af en cyklon. De vandrende lavtryk, de følger det, man kalder for frontalzonen, som er der, hvor de kolliderer med hinanden. Og det er der en meget speciel måde, man kan beregne det på, som jeg ikke vil gå dybere ind i lige nu. Men fordi at den følger, den her frontalzone er så selvfølgelig bestemt af, hvor meget kold luft der kommer ovenfra, hvor meget varm luft der kommer nedenfra, eller omvendt, hvis man er på den sydlige halvkugle. Og det er ligesom i psykozonerne, så er det også afhængigt af, om det er sommer eller om det er vinter, om der kommer meget nedefra. Fordi så hvis vi nu siger, at sådan et her lavtryk, det passerer syd for Danmark, så er det fordi, at kollisionszonen, eller hvad man kalder den ligger lavt, ergo kommer der meget kold luft ovenfra, og derfor vil det give koldere vejr i Danmark. Hvis den så passerer ovenover Danmark, så er det fordi zonen ligger højt, og derfor så, og vi snakker om centret af det her, der hvor L'et står. Hvis den passerer ovenover Danmark, så er der så varmere i Danmark, og hvis den så passerer igennem Danmark, så skifter vejret afhængig af, om man bliver passeret af om man er i en varmefront eller i en koldfront. Den konsekvens, som disse vandrende lavtryk har haft for Danmark, kan anskues i det perspektiv, at lavtrykket er vandret den her vej op. Og lavtrykket har samlet kraft og saft, altså væde, ude over havet. Og så er den på vej, har den været ind over Danmark, på vej ind over Danmark, og afgivet noget af den her væske på Jyllands siden. Og sidenhen har den over Østersøen samlet mere kraft, som den afgav til de baltiske lande, og situationen er nu så hektisk længere mod øst. Men det her med, at Jylland får lidt mere nedbør end Sjælland, det er faktisk kendetegnende for hele vejrsituationen i Danmark, hvilket vi kan se på de hydrotermfigurer, vi nu vil sammenligne. Her ser vi en hydrotermfigur for Syd- og Sønderjylland, hvor vi altså kan se, at vi får en hel del nedbør
Særligt her i januar og september, oktober, november. Og hvis vi ser for, men også i sommermånederne, og hvis vi ser for den tilsvarende figur for Vest- og Sydsjælland, så kan vi se, at det ser noget sløjere ud. Søjlerne er ikke nær så imponerende i deres fremtoning. Og skulle man forsøge at analysere det, så kan vi se, altså, at forklaringen kunne være, at der netop den kraft, som skyerne samler ude over havet, den bliver afgivet, når vindene bevæger skyerne ind over Danmark, altså ind over Jylland. Og derfor er der ikke så meget væde tilbage til når den kommer til Sjælland. Men så det er derfor, vi ser, at vi har mindre nedbør her i Vest- og Sydsjælland end i Jylland, i Syd- og Sønderjylland. Men det vi skal snakke om nu, det er hydrologi, med henblik på Danmark især. Det jeg har bag mig, det er det, der kaldes den hydrologiske cirkel. Nej. Det jeg har bag mig her, det er den hydrologiske cyklus. Her kan vi se, at vandet har 4 faser. Det første fase er nedbøren, som enten regn eller sne. Herefter har vi nedsivningen til grundvandet. Det her grundvand løber så ud i have eller søer eller fra vegetation, hvor det simpelthen bliver fordampet op til himlen igen, op til himmelrummet, hvor det kondenseres som skyer. Her ser vi en grafisk fremstilling af grundvandsmagasinerne i henholdsvis Jylland og Sjælland. Som vi kan se, er der mere grundvand på fastlandet, Jylland, og mindre i Sjælland. Og samtidig kan vi se, at vi bruger langt mere grundvand her på Sjælland, og i Københavnsområdet i særdeleshed, hvorimod de bruger mindre i Jylland. Så der er altså et overforbrug og et underforbrug, kan vi se. Men hvordan kan det være, at der er mere grundvand i Jylland end på Sjælland? Jamen, det er der 2 faktorer, der spiller ind på. For det første har vi nedbørsfaktoren. Altså vi ser, at der falder mindre nedbør i Jylland, end der gør på Sjælland, hvilket skyldes de ting, vi har snakket om før. Og desuden har vi også en større fordampning på øerne, hvilket vil sige, at der simpelthen er mindre vand, der kan smutte ned til grundvandet. Og det leder man så til den anden faktor, som hedder jordlag og infiltrationseffektivitet. Fordi i Jylland består jorden mest af grus og sand, og det her materiale kan nedbøren let infiltrere igennem ned til grundvandet. Så der er altså en stor effektivitet. Altså, der er meget nedbør, der bliver til grundvand. Hvorimod her på Sjælland har vi nogle andre jordlag, hvor der er meget ler i, altså såkaldte moraller i meget af jorden, og det kan vandet næsten ikke slippe igennem. Ler, det er det, man kalder et vandstandsende lag, medmindre der er revner i. Så her kommer der altså naturligvis ikke lige så meget vand ned til grundvandet. Og en lille sjov bonusinformation, det er, at de her lerlag godt kan sætte grundvandet under pres, som vi ser på denne her figur. Hernede bliver dannet et artesisk tryk, og når man så frejdigt vil bore noget grundvand op på de her lerlag, så får man så en slem forskrækkelse, fordi vandet vil sprænge op som en fontæne og skylde dig i hovedet i så fald. Det er det artesiske tryk. Jeg håber, at I nød dagens præsentation, og at I fik en masse lærerige oplevelser ud af det. Der er ikke så meget at sige andet end, at hvis I er træt og ikke forstår DMI's hver piger, så kom blot forbi endnu en gang og lyt til de kloge ord fra gruppe 4. Vi ses.